Det seneste nye, vi har været igennem her, det er det, der står her. Jeg ved så ikke lige pt. Hvad det står for, men de er taget på kameraet, de unge mennesker her. Så, whoops. Det er skidehamrende irriterende, fordi det koster bare penge hver evig eneste gang. De sidste par mange gange har det jo så været hele facaden, hele vejen rundt om, der bare har været fuldstændig ramt af ting og sager. Og som I kan se her, så har vi stadigvæk rester af graffiti på murværket. Og det er bare så åndssvagt. Du er nødt til at formulere dig rigtigt, så ikke der er de her misforståelser. Du generaliserer. Du siger, du siger det alle sammen. Ja, er vi enige om det er svaret til at sige, at alle veganere er vanvittige ligesom dig. Det er de jo ikke. Vi har mange veganere, vi har, der kommer og køber mad. Hvor mange selskaber vi har med vegansk? Svar på mig. Hvad har jeg sagt? Jeg siger, alle slagterier dræber dyr. Jeg siger, at du generaliserer. Jeg generaliserer ikke, det er jo fakta. Det er jo fakta. Alle slagterier dræber dyr. Og så formulerer dig rigtigt, så vi forstår det. Du generaliserer på fuld skrald og krænker os alle sammen. Det er alle sammen, der gør det. Og sådan er verden. Prøv, sådan er verden ikke. Er vi enige om, alle slagterier dræber dyr? Hold nu op med det her pjat. Hold nu op. Altså, du står og lukker mundlort ud, i stedet for at komme ind til fakta. Det her billede florerer så på alle vores sociale medier, som aktivistgruppen lægger op. Og det er så det her billede, Rune refererer til, fordi at den her veganer mener så, at det er sådan, det foregår på alle slagterier. Og det siger Rune, vores slagtermester, at det er ikke sådan, det foregår, og han generaliserer. Vi har så været nødsaget til at tegne et graffiti-abonnement, fordi at vi er så hårdt ramt af hærværk. I stedet for at tale om virkeligheden, i stedet for at prøve at lave et eller andet clickbait-slag. Jeg kan sige det så meget, vi har snakket med seniorrådgiver Pernille Hobro ved World Animal Protection i forhold til det her med aluminium. Og hun siger, at aktivisterne gør sig selv og dyrene en bjørnetjeneste. Deres fremgangsmetoder er for aggressive, at de støder en masse mennesker væk fra sagen. Når deres tilgang er så sortnet som den er nu, så holder man op med at lytte til hinanden. Er du enig med det? Jeg føler jo, at problemet igen kommer frem til. Hvornår har I spurgt hende det? Det har vi spurgt hende om her efter jeres... Okay, så det er kun på grund af, at der var en demonstration her, så vi så valgte at skrive om, at I faktisk har ret ud og få at snakke. Så det er jo desværre igen det her med medierne, vil jo ikke tale om, hvad der sker imod dyrene, ved mindre de kan få hinanden. Det gør vi ikke på det her. Veganere angriber faktisk. Altså World Animal Protection, det er skørt, når de siger, at den her aktivisme her, den tager simpelthen overhånd. De skubber nogen væk, og I gør dyr med en bjørnetjeneste. Er du enig med det? Der vil jeg jo sige, at det ville jo ikke få så meget medieopmærksomhed, hvis det ikke var, fordi medierne kun vil dække den slags aktion. Så det er jo det igen, jeg føler, at problemet jo kommer tilbage på medierne igen. I gad jo ikke at skrive om dyrene. Jeg ved, at der er blevet skrevet til BT her sidste uge eller ugen før poster omkring nogle afsløringer om økologisk ægproduktion, og hvor forfærdelige dyrene har det økologisk ægproduktion. Det har medierne ikke fandt det. Ja? Så I har jo også mulighed for at tale om